Jeg vil gerne starte med at byde dig velkommen til Vandnaturfondens videoblog, som vi har besluttet os for at køre her hver dag fra nu af, og så frem til, at COP15 er slut. Og det vil vi gerne, fordi vi vil gerne give vores udlægning af teksten. Hvad er det egentlig, der sker ude i Bella-centret? Hvad mener landene? Hvad mener de enkelte politikere? Skrider det fremad? Går det tilbage? Eller hvordan er status i det hele taget? Det vil vi komme med et bud på hver eneste dag. Vi glæder os rigtig meget her i Vandnaturfonden til at komme i gang med klimatopmødet. Vi har arbejdet på det her i flere år. Ikke kun i Danmark, men i hele verden. WWF er jo en kæmpestor miljøorganisation, faktisk den største i verden, og vi har rigtig mange mennesker og lande, som har været involveret i kampen for at få en rigtig god klimaaftale på plads her i København. Og det betyder også, at vi faktisk er vært for 130 WWF'ere fra hele verden, som kommer for at deltage i forhandlingerne. De sidder med ved forhandlingsbordet, rigtig mange af dem, og er med til at forhandle også enkelte detaljer på plads. Så dem skal vi også tage os af, og vi er rigtig glade for at have dem her, fordi det betyder utrolig meget, at man er repræsenteret fra masser af steder rundt omkring i verden. Fordi de skal jo, ligesom vi skal, forsøge at påvirke deres politikere til at få en aftale, som går i den rigtige retning. Men udover alt det, der sker i Bella-centret, så er selvfølgelig også en masse med noget teknik og masse papir og alt muligt, så sker der faktisk også nogle sovting rundt omkring i København. Og vi er blandt andet involveret i en sluk lyse-kampagne, som finder sted den 16. december på Rådhuspladsen mellem kl. 19 og kl. 20. Og her opfordrer vi københavnerne til at slukke lyset og give deres statement i forhold til alle de fine politikere, som ankommer til København der den 16. At vi faktisk mener det her med klimasagen alvorligt, og det bør de også gøre, når de skal være med til at indgå en aftale ude i Bella-centret dagen efter eller dagen efter igen. Og der er rigtig mange, som er interesseret i det her. Vi er utroligt glade for at kunne sige, at Københavns Kommune slukker lyset. Det foregår også på Rådhuspladsen i København. Dansk Industri, en masse restaurationer, en masse virksomheder, og ikke mindst så slukker de lyset ud i Bella-centret, så vi håber på, at det her bliver en rigtig god markering. Og vi håber selvfølgelig også på, at du vil slukke lyset hjemme hos dig den time, som vi opfordrer til.